Dag, H4, LED. Jeg hævde pensionsopsparingen. Køb sådan en her fra Sejlup, Sejklops. Ja, jeg ved ikke, hvordan det skulle udtales. Det er sådan en fætter her. 7.000 lumen. Og det skulle du, siger de. Kloge. Nu vil vi prøve at montere den her, så lave en sammenligning. Jeg har en motorcykel herovre. Og jeg har på væggen, der har jeg fået tegnet op, hvordan lyset det spredes med den her Osram, som jeg kører med i forvejen. Og så vil vi se, hvordan den nye her, den spreder lyset. Så har jeg gang i at lave nogle samtidig med, der vil vi lave nogle målinger her. Med hvor mange watt de forskellige pærer de bruger. Bare lige sådan for at se, hvad sparer man lidt på altså, er der lige så mange, tager den her lige så mange watt, som den anden belaster den ledningsnet lige så meget, eller hvad gør den? Nu får vi at se, hvad vi finder ud af. Der er noget brugsanvisning med her. På engelsk. Jeg ved ikke, du kan da være, måske jeg skulle læse det. Jeg vil ikke læse højt, fordi mit engelsk, det er sgu ikke lige, det er ikke det bedste. Men der er sådan en step by step, og der er nogle fine billeder med, så tror jeg kan være med op. Så har vi selve pæren her. Det er ikke en af de her Kina LED. Den her den koster en mindre formue. Så det har været sådan lidt, det går nok mange penge, men nu prøver vi. Jeg havde lidt på opsparing i overskud. Men se nu pæren her. Den fylder, det umiddelbart så ser det ud som om den fylder rigtig langt bagud i forhold til en almindelig H4. Men dem jeg har købt med, har jeg skrevet lidt frem og tilbage og fået nogle mål. Og så har jeg målt på min egen H4, og når du får det her, altså normalt H4, der kommer sådan et stik ind, så er det faktisk næsten det samme. Den fylder lidt mere, men det er ikke meget. Og jeg har målt på motorcyklen, det skulle kunne være der. Og her, der sidder sådan en lille blæser, og alt det her, det skulle være vandtæt og sådan noget, så det skulle bare være fint. Så har vi sådan en lille converterboks her, og vi har noget stik her, vi kan sætte direkte på ledningsnettet. Der står der her, der står 58 watt LED lightbulb. Ja, hvis den bruger 58 watt, så er det jo tæt på, at den bruger lige så meget som den pære, der sidder i forvejen. Så står der her, for DC power only, use only, så. Men vi vil prøve at have den monteret, og så må vi se, hvad vi finder ud af. Ja, jeg ved ikke, om man ligesom kan fornemme det her. Det der, det er bagsiden af den originale pære, stikket der. Og der er altså lidt luft bagved der. Det er svært at se her, der er godt nok morslet meget hen efterhånden. Men det er der, vi skal ind og arbejde. Nu vil jeg lige lægge kameraet fremme her. Den vil ikke, ja, nu stiller den skarpt på det her sted. Jeg vil lige lægge kameraet fremme her, så jeg har begge hænder frie. Og så må vi se. Så der har vi den originale her. Og så har vi den her LED her. Vi prøver at sammenligne her. Hvordan fanden gør vi nu det bedst? Så I kan se det. Det er jo sådan set det samme. Den her den fylder lidt mere, men der er ikke noget stik på der, så... Så er vi en ting her. Vi skal med her. Der er jo de her klemmer, der skal ind og klemme over her. For at holde pæren fast. Og der tænker jeg godt nok, hvordan delen med det her, sådan noget her. Og der er også det med, at vi har jo... vi har jo hele den her også. Men der er faktisk, det er faktisk lidt smart det her, så her. Drej den. Hæv den ud her. Så kan vi sætte den her fast først. Og så kan vi sætte den her ind over bagefter.
Det kræver godt nok lige, at man skal skære det stykke ud her, for at få pæren ind. Men så er lygten jo stadigvæk lukket bagved. Altså indtil videre, så virker det sgu om, at det er også den fatten her. På den måde, det ligesom er lavet, når man... Den der fornemmelse, der ligesom er, altså ligesom man tænder og slukker lyset i en BMW, det virker sådan lidt mere kvalitetsaktie, end hvis det er en Skoda eller Lada eller noget andet, ikke? Men det virker faktisk egentlig sådan rimelig gedint, det her. Se, nu har jeg så fået skåret det hul her. Der skal man så fat i den skarpe kniv, kan jeg se, fordi det der med lige at skære med en sløv rundt, det bør ikke... Der skal man så lige have fat i en helt ny klinge. Og så lige vinkle den, så når man får, at den ikke er vinkelret på her, men sådan at den kant den lige går ud her, fordi vi har den her lille pakning her, der lige skal kunne gå ind op. Og så skal den lige klemmes lidt, så er den der. Ja, den har jeg simpelthen måtte opgive for på, fordi at... Hvordan skal jeg forklare det? Når vi har den her, hvis du sagde, at det her det var LED-pæren, ikke? Så sidder den, så den der på lygten. Det gør den faktisk om, når den her den sidder der, og så når man så sætter stikket på, så må den trykke derind. Det nummer kan man ikke lave, men jeg kan ikke få den helt ind, som vi gjorde der, da vi sad med den her, hvor den sidder sådan der. Fordi de bladfjeder, eller de der metalholder, der sidder på lygtehuset til at holde selve fatningen fast, eller pæren fast, de sidder helt herinde, så de er i vejen. Så den må jeg så opgive at sætte. Det kan ikke lade sig gøre. Om der så er nogle andre, så vidt jeg husker fra min bil, der sidder de ikke helt herinde, der mener, de sidder længere ude, men det må jeg så lige, det ved jeg ikke. Så den her, den må vi droppe. Men ellers så ser det egentlig fornuftigt nok ud. Nu vil jeg lige prøve at fjerne kameraet, så skal vi lige over og så have herover, så vi kan se, hvordan det ser ud inde bagved. Så den sidder derinde. Og det er lidt svært det her. De der, det er dem der holder pæren på plads i lygtehuset. Og det er simpelthen dem der laver ballade, når vi skal have den der ring på. Det må vi opgive. Men der er sådan set masser af plads her bagved. Jeg tror faktisk umiddelbart. Nu kan vi lige prøve at tage et billede her bagefter, så lige sammenligne med det video, jeg tog første gang. Hvor meget plads. Jeg tror faktisk, der er mere plads bagved, end der var før. Men pæren kan godt være lidt svær at få i, fordi den skal jo... hele bagenden der, den skal helt ud. Og det er et meget lille hul, vi skal ind igennem i forhold til, når du sætter en almindelig pære i. Den originale halogenpære der. Så når vi skal have den ind og ud, så skal vi faktisk bruge mere plads, end vi normalt skal. Men når den sidder der, så ser det umiddelbart ud, som om at vi i hvert fald skal bruge mindre plads. Om ikke andet, så bare det samme plads, som vi plejer at have. Så det kan godt tænkes, at hvis man har endnu mindre plads, end jeg har her. Jeg vil ikke sige, at det er nemt at få den ind, men det kunne lade sig gøre. Men jeg kunne godt forestille mig, at der kunne være nogle cykler, hvor... Man var nødt til at pille hele lygten af forfra, og så montere det, og så sætte den ind den vej. Det kan man så diskutere, om det er et problem eller ikke et problem, men altså... Sådan en LED-pære, den holder altså meget, meget længere end en halogen. Så det burde ikke være et problem, i hvert fald sådan som jeg ser på det. Lige sådan en forklaring her. Der kommer nogle stille billeder om lidt. Den streg her, det var ligesom der, hvor vi havde lyset før, det var som om den gik lidt opad. I hvert fald når jeg står og kigger ud i værkstedet, men når jeg så kigger på de billeder, jeg har taget, der kan jeg faktisk se, at den går lidt opad her, og så går den egentlig mere hernedad.
Den originale. Det er som om lyset det lige ligger den tand højere end det plejer. Så jeg vil i hvert fald lige gøre det som udgangspunkt, at jeg vil justere lygten lidt ned, men man ser jo tydeligt på de stillebælter, jeg har taget, at der er meget stor forskel på lysudbyttet fra, hvad hedder det, halogenen og hvad hedder det, den der LED der. Men det ser ud som, den skærer det egentlig godt nok. Og jeg tror lige, vi skal have lygten justeret lidt nedad. Det stykke her. Alle de billeder, der kommer her, der har jeg brugt manuel indstilling, sådan at de enkelte billeder, de kan fuldstændig sammenlignes med lysstyrken. Den første her, der har vi halogenpæren, og det er nærlyset. Og der kan man se, at der er sådan en lille tunge, der går lidt opad i højre side, du den, jeg snakkede om på videoen lige før. Det ser faktisk noget anderledes ud, når man får det over på sådan et stillbillede her, end når man står og kigger på det i real life. Så det næste her, det er nærlyset ved LED-pæren. Og jeg kan nok se, at der er noget mere skrald på. Men lysudstrålen ser også en lille bitte smule anderledes ud. Og så har jeg taget det billede, vi har her. Der har vi LED'en, der har så ligesom tegnet stregen op for, hvad hedder det, hvordan den, altså den røde streg her, det er der, hvor lyset det går. Og så har jeg så lagt det næste billede her, der kan man så se, der har jeg så taget ind i et billedbehandlingsprogram, og så simpelthen lagt den direkte over, så man kan se forskellen imellem LED'en, det er så den røde, vi har her, og så alt det gule hernede lys her, det er jo så halogenpæren, vi har der. Og det ser sådan set rimelig fornuftigt ud. Det næste, vi har her, det er så lang lys med halogen. Og den sidste her, det er så lang lys med LED. Se, den her lille strømforsyningskreds, den har lige givet en strips her på først en over her. Og så en på den anden side. Der burde måske nok lige have været nogle huller eller et eller andet, så man kunne skrue den fast, men på den anden side, der skulle heller aldrig rigtig meget at skrue ind på en motorcykel. Og så er der den her afgangskabel fra, lad os se, den der selve pæren der. Altså den kan jo dreje, og der har jeg valgt at så køre afgangskablet den vej over af. Altså væk fra pæren, afdrejning, eller den retning, man skal dreje. Sådan at hvis det er, at pæren den begynder at give sig, jeg tror det ikke, men nu kører jeg en del off-road, det er bare så ligesom livrem og sæler, så holder den ligesom, den ser ikke stramt, den ser bare løst overad. Men hvis der er træk den vej over herfra, så kunne man i hvert fald forestille sig, at den kunne gå løs. Og så selve stikket her, det originale stik, hvor stikket til LED'en er sat i her, det her så er lige for stripset. Sådan er det, sidder fornuftigt fast her. Ja, vi fik jo lavet de her strømmålinger. Den her Osram Nightbreaker, det er sådan en H4, og det er jo 55-60 watt. Altså når jeg måler på den, så bruger den 62 og 67 watt. Så det er jeg ved i hvert fald, grunden til at skifte til den i tidernes morgen, det var, at der var lidt mere lys i den. Og det er måske fordi, den bruger lidt mere strøm op. LED'en her, et kort lys, så bruger den 47 watt, og ved lang lys, så bruger den 48. Så der er i hvert fald ikke et problem med, at ledningsnettet ikke kan holde tæt. Fordi at pæren, den bruger, altså LED-pæren her, den bruger mindre end det, som ledningsnettet det er designet til. Der var lige det her med den her, at jeg ikke kunne få den her på. Om det er specifikt for min lygte, eller det er generelt, det ved jeg så ikke.
Det kan være, der er andre, der kan byde ind med det. Og så er det her med den her strømforsyning, at der ikke lige var et hul eller to til, når man skulle montere den. Jeg har, og der kan også blive et problem, hvis det er, at man ikke har en kåbet cykel, måske med den her strømforsyning, og få plads til den inde i lygten. Og der er det ved det, der sidder en blæser på LED-pæren. Og jeg kan godt mærke her, når lige det, jeg bare har stået i værkstedet her, den bliver altså lunken bagpå. Strømforsyningen, den lille klump der, den blev i Nixon, den blev ikke varm. Ikke lige det, jeg har kørt med det her i hvert fald, under den test her. Så man kunne godt, hvis man kan få det ind i en lygte, for eksempel på sådan en Café Racer Street Bike eller andet, hvor du ikke har en kåbe på, så kunne det måske godt være, at pæren blev for varm. Det ved jeg ikke, fordi du ikke har noget luftudskiftning indeni. Der kan også godt være et problem med at få plads til selve strømforsyningen. Hvis du ikke har en kåbe, hvor du ligesom kan gemme det her strømforsyning bagved. Men ellers så ser det egentlig rigtig fornuftigt ud. Vi skal lige huske at justere lygten bagefter, kunne jeg se jo. Fordi lyset det lige var lidt højere, så den skulle lige lidt ned. Men ellers så synes jeg egentlig, det ser rigtig fornuftigt ud. Og den giver i hvert fald helt klart, det kan jeg også se på de billeder, der vi har gang i. Jeg har taget med stillbilledekamera. At der er enorm forskel på, hvor meget lys det giver. Så nu vil jeg bare glæde mig til vinteren over. Og så skal vi simpelthen på mørkeredstur igen. Hej!